Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi have nytårsaften. Link til beskrivelsen. Vi har vores bord her, og det er mega fedt. Og vi skal ud og fyre af, og det er mega vildt. Se, drønnen til nytårstaler, ikke sådan. Så har vi lidt raketter her. Så har vi lidt raketter. Sådan. Så mange. Klokken 12 raket. Og sådan en børnetøj, så mange med batterier. Og så har vi selvfølgelig vores raket. Jeg kan ikke huske, hvad det var, der kom rundt. Men vi ser. Og det er jo aften nu, se hun så. Det er meget mørkt. Hvad er det, må jeg gerne? Det er min lille bror. Han er bare med i filmen. Se, han laver lidt sjov. Hvad kan du sige? Hej. Det er min lille bror. Han er bare en lille fis. Så står hun lige meget efter os. Hvad? Stop. Og så er Malte her. Det er min lille bror. Han er den sødeste. Hvad så? Godt nytår, drenge. Ja, det var sjovt. Booyah! Jeg skulle lige stoppe mig, selvom det virker, men nu får jeg stadig ikke også. Det virker. Sig, du kommer tilbage. Ja, hvad så? Nej. Sig, jeg stadig godt høre. Hvor snakker jeg egentlig? Lad os gå med den her. Okay. Ja, så skal de lave konfettikrem med min lille bror. Han er meget flot. Hvad skal vi ikke sende det? Det gør det. Nej, det er nok til det, når det kommer på YouTube. Okay. Stop. Vi ses.